en følelse på gennem kroppen. Men bare lige hvad du tænker om. Ja, selvfølgelig. Du ser et specielt stadion. Det er lidt af en drengedrøm at få lov til at opleve stadion. Hvor du står inden for kysten, i stedet for at sidde på tribunen. Nu skal vi heller ikke gøre det til en større turistoplevelse, end det er. Vi har altså en kamp. Sindssygt vigtig kamp, vi skal spille i morgen. Jeg står og siger, at det er okay for jer at begynde til selvtillid her i aften, og hvis bare I er klar i morgen. Er det også fornemmelse af, at I er så selvsikre og så afslappet omkring det her, at det er okay, at man slapper lidt af jer i aften, og så er fuld skrue i morgen? Jeg ved ikke. Personligt så gør jeg det i hvert fald ikke. Det er ikke den måde, jeg lader op til en kamp. Jeg har allerede i gang med at forberede mig til i morgen, så det er ikke den måde, men hvis andre har det fint med det, jamen, så før nok med det, bare de står 100% i morgen. Og hvilken udfordring er det, I står for nu? Nå, men vi ved jo, at det er dem, der skal ud og hente noget, og de har et publikum i ryggen, så det bliver en svær kamp. Men går vi ud og leverer noget af det samme, og måske kan lægge 5% ekstra på, jamen, så har vi en rigtig fin chance. Hvad er det lykkedes for i den første kamp? Det lykkedes med vores høje pres, når vi kommer afsted i det. Vi stod imod i duellerne og vandt mange andre bolde, og så var vi rigtig, rigtig skarpe i vores andre bolde. Derudover så skabte vi faktisk en rigtig fin chance i vores spiller. Kan man forvente, at det er som den spiller på samme måde i morgen? Jeg håber, vi kommer med samme udtryk, om vi får skabt lige så mange chancer og dødbolde. Det kan jeg ikke sige, men jeg håber, vi kommer med udtryk, som er lige så meget aggressivt. Og hvilken mavefølelse har du for det her? Hvis det er en grund til at have andre, når man bliver sendt på stationen, det var sidst, men vi ved jo godt, at det var første halvleg, og nu venter anden halvleg, hvor vi skulle ud og præstere en gang til.